Ja, så er der langt ned igen. Her ved Blowing Rock. Med en enorm flot udsigt. Rock. Der står nogle personer ude på. Jeg zoomer lidt ind. Ja, her har vi så Susanne, der står og kigger ud. Som man kan se, så kigger hun ned her, hvor der også er